Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag der er Til Hansen kommet ud med deres fyrværkerikatalog, så jeg synes bare, vi skal tage et kig på det. Hernede i venstre hjørne kan vi se, at det ligner, at de har fået et nyt design, eller i hvert fald på nogle af produkterne, så det er jo ret spændende. Udover det, så har de igen 20% rabat, men de har ikke rigtig nogen nye nyheder i år. Lige inden vi tager et kig på bladet, så skal jeg huske at minde jer om, at hvis vi når 1000 subscribers inden den 20. december, så er der giveaway på 5 batterier, så skynd jer ned og subscribe, det hjælper kanalen mega meget. Lad os kigge på bladet nu. Lad os starte med at bladre om på første side. Her der har vi 2 Brag-batterier, og de er faktisk sat ned med 100 kroner i år for 2 styks. Så det er jo meget fin pris. Brag-batterierne er ikke sådan vanvittigt flotte, vil jeg selv mene, men altså gram krudtmæssigt, så kan det jo godt svare sig, fordi med de 20% rabat, så kommer vi ned i 400 kroner for 1 kilo krudt, og det er jo egentlig udmærket. Så har vi Ørken, og det er jo et lækkert tilbud. 2 Ørken, 400 kroner, det vil altså sige 320 kroner for 2 styks med de 20% rabat. Det er 160 kroner for et batteri med 500 gram, der er test på kanalen. Det er et lækkert 30 mm batteri det her. Det er helt klart noget, jeg tror, jeg skal ud og have i år det her. Røgsky hernede, det er altså ikke lige det fedeste batteri. Heller ikke til de her 99 kroner, jeg synes ikke, det er sådan vanvittigt fedt. Det samme gør sig gældende med Måneskin og Bakken. Jeg ved godt, at det er rimelig billigt, men de her batterier har den her meget lave kaliber. Måneskin har 14 mm, og Bakken har 13 mm, og det bliver altså lidt for småt til mig. Jeg synes ikke, de er de pæneste batterier. Hernede har vi et Lyn, 700 kroner for 2 styks. 960 gram i alt. Måske lige lidt for dyrt, vil jeg også mene, i forhold til, hvad du får her, men ja. Så har vi 2 plasmabomberør. Det er jo fine bomberør, men igen, en lille smule for dyrt, vil jeg mene. Lad os gå videre. Og her har vi et Tyfon-sortiment. Tyfon-sortimentet står til 149 kroner. Selvfølgelig minus de 20% rabat. Det er egentlig et okay sortiment. Du får det her skypumpe-batteri, og skypumpe er jo bare en lækker sag. Jeg har haft den flere gange, og den skuffer aldrig. Så får man en tidevandsraket, og tidevand, den er egentlig også okay. Jeg tror faktisk, der er test på kanalen. Det er et udmærket sammenkøb, det her også. Så har vi det her sammenkøb her, hvor man får et Cumulus og 2 tidevandsraketter til 400 kroner minus de 20% rabat. Det vil sige 320 kroner. Cumulus synes jeg faktisk er et flot batteri, så måske lidt en dyr ende, men hvis man godt kan lide Cumulus, så kan man godt købe det her. Månedssortimentet hernede, det er en lille bitte smule for dyrt i forhold til, hvad jeg synes, man får i det her sortiment her. Men altså, det er ikke nogen gal pris igen, men lidt for dyrt. Så har vi klokken 24 sortimentet herovre, og det står til 400 kroner med de 20% rabat. Bakken, det var ikke det fedeste batteri. Jeg har set bedre batterier end det her. Skypumpe er selvfølgelig et klassebatteri. Du får 2 Kuglelyn, rigtig flotte raketter, så får du en Romulus og nogle Thundershots. Umiddelbart så vil jeg mene, at det er lige lovligt dyrt i forhold til, hvad du får, fordi du får nogle Romulus her. Det er ikke sådan super fedt, synes jeg, og Bakken er heller ikke mit favoritbatteri, så jeg vil personligt ikke selv købe det her. Lad os smutte videre til næste side, og her har vi faktisk Kuglelyn. Kuglelyn er også faldet lidt i pris i år. Du får 10 styks Kuglelyn, der i alt 487 gram krudt, og du kommer altså ned i, det må være 280 et eller andet med de 20% rabat. Det er jo faktisk et helt udmærket tilbud, vil jeg mene. Kuglelyn er nogle flotte raketter, så det kunne godt overvejes det her. Snifnuk, en fin raket, men det er lige lidt til den dyre side, vil jeg selv mene. Familiesortimentet her, 300 kroner, 300 gram krudt, det er lige lidt dyrt. Så har vi truppesortimentet heroppe, og truppesortimentet synes jeg faktisk er et udmærket sortiment. Du får 2 af de her Kuglelyns raketter, og så får du Orkan til 199 kroner. Det er et okay tilbud. Så har vi midnatssortimentet hernede, og det synes jeg ikke rigtig er pengene værd. Altså der synes jeg i hvert fald ikke, du får, hvad du betaler for i forhold til nogle af de andre ting herinde hos Til Hansen. Lad os hoppe videre, og her har vi deres restsalgsside. Det er jo sidste chance i år, hvor vi kan få de her batterier, hvor der er over 500 gram i, uden det er compound, og derfor er det fedt, at Til Hansen kører restsalg. Torpedo-batteriet heroppe, 129 kroner, lige til den dyre ende. Torpedo-batteriet er ikke lige min favorit, men afgrunden 249 kroner, det vil altså sige, at afgrunden kommer ned i 199 kroner for 540 gram krudt, og det synes jeg altså bare er en klassepris. Den skal jeg i hvert fald ud og have en af den her. Så har vi Torden herover, og Torden kommer ned i 239,2 kroner med de 20% rabat. Så har vi Torden herover, 240 kroner for 1 kilo krudt. Det er altså godt nok en lækker pris. Jeg ved godt, Torden måske ikke er det pæneste batteri i hele verden, men for 240 kroner, så kan man simpelthen ikke klage. Den tror jeg også, jeg skal have en af. Trykbølge hernede, det er jo egentlig et lækkert nok batteri. 400 kroner, minus 20% rabat, 903 gram krudt, 30 mm, et lækkert viftebatteri. Så har vi Horisont hernede, 499 minus 20% rabat igen. Udmærket pris, det er også helt fornuftigt. Altså, jeg kan ikke lige huske, hvordan den ser ud, men jeg tror også, det er helt udmærket. Så går vi videre her fra deres outlet-side til deres normale batteriside her. Røgsky, den var ikke sådan en vild fan af. Jordskæl, der synes jeg, man kan få andre batterier, der er bedre end jordskæl til de her 119 kroner. Haugus, det er jo et lækkert viftebatteri, men 139 kroner. Smut har Nyborg købt Dramatic i stedet for, vil jeg mene. Skypumpe hernede, enkeltstående 169, lidt for dyrt. Der skal man købe sortimentet, det er ovenikøbet billigere, og du får en raket med. Lavine, det er jo et lækkert batteri, 179 kroner, 311 gram krudt. Hvis man godt kan lide den her chokfontæne slags ting, så kan man egentlig godt købe den her. Det er jo ikke vanvittigt dyrt.
Jeg har selv haft den, og der er test på kanalen, og i min, der gik alle skuddene af på én gang, så det var egentlig fedt nok. Så det er et udmærket batteri, det her, synes jeg. Eller batterifontæne, eller hvad man kalder det. Krystal, lige lovligt dyrt. Så har vi Måneskin Hub, og Måneskin var jeg som sagt ikke helt fan af, og igen kan vi se Måneskin her. Så har vi Orkan enkeltstående, 199 kroner. For 249 kroner, der kunne du få et sortiment, hvor du får 2 kuglelynsraketter med, og det synes jeg, det skal man købe, i stedet for, hvis man alligevel er ude efter at købe det her Orkan-batteri. Savanne hernede, det er jo et lækkert crackling-batteri, men lidt til den dyre side, men jeg synes helt klart, at det kan noget, det her batteri. Her har vi simpelthen 2 Bakken-batterier, og igen, for lav millimeter til min smag, jeg synes ikke, det er det fedeste batteri. Ørken heroppe, lækkert tilbud igen. Så har vi det her vejret sortiment, og det er jo egentlig udmærket til pengene. 349 kroner minus 20% rabat. Du får et jordskæl, et havgus og et skypumpe. Jordskæl er ikke det fedeste batteri, men havgus og skypumpe, det er helt klart nogle udmærkede batterier. Igen, det er okay. Så har vi Ørken enkeltstående, og det håber jeg for guds skyld, at der ikke er nogen af jer, der køber enkeltstående. Køb lov det her. Heroppe, hvor man får 200-400 kroner, det er langt bedre. Så hopper vi videre, og her der har vi Kontinentet, batterisortimentet, et krystal, et orkan og et jordskæl, 400 kroner. Lige til den dyre side, synes jeg, i forhold til, hvad du får. Altså, synes jeg, jordskæl igen, det er ikke det pæneste batteri, det samme gør sig gældende med krystal, men ja, det er jo udmærkede priser igen. Cumulus enkeltstående, 449 kroner. Hvis man skal købe Cumulus, så køber man det helt klart i det her stormsortiment herovre. Der får du for en 50'er mere, både jordskæl og skypumpe med. Og igen, det synes jeg faktisk, det er udmærket. Hvis man godt kan lide Cumulus, så kan man godt købe den her pakke herovre. Brav! Det var ikke det fedeste batteri i hele verden, og hvis man endelig skal have Brav, så køber man da 2 stykker i stedet for 1. Vi hopper videre her til flere batterier. Lyn, synes jeg ikke er det bedste tilbud i hele verden. Så har vi det her horisontsortiment, og det er jo også en udmærket pris, minus de 20%. Hvis man godt kan lide batterierne, så synes jeg godt, man kan købe det. Så har vi himmelsortimentet hernede, og der får du 2 kilo krudt. Du får et Savanne, der crackling batteri, isbjerg og Humulus og et Supernova. Og det er jo egentlig en udmærket pris, vil jeg selv mene. Det er ikke fuldstændig galt, det her. Det kommer ned i de der 1100 kroner, eller hvad det er, for 2 kilo krudt. Så ja, næsten 2 gram per krone, det er udmærket. Supernova her, det er et compound batteri, hvis jeg ikke tager fejl. Ja, det er det. 799 kroner. Altså, hvis I er krudtnørder ligesom mig, så ved I godt, at man højst sandsynligt godt kan finde compound batterier, der er billigere og bedre end det her. Men det er ikke et galt compound batteri, men krudtnørderne ved godt, at der er bedre compound batterier til den her pris. Gå eventuelt ind og se min seneste video, hvor jeg giver min bud på compound batterier til 1000 kroner eller under. Så går vi videre her, og her har vi den kinesiske mur. Det synes jeg lige umiddelbart er i lovligt dyrt. 1700 kroner minus 20%, men altså ja. Personligt synes jeg selv, det er for dyrt, og det samme med Yin og Yang, det synes jeg i hvert fald ikke er pengene værd. Det synes jeg ikke er et særligt godt batteri, det her Yin og Yang. Halvmåne, 1200 gram krudt for 1500 kroner, det synes jeg heller ikke er pengene værd. Det samme gør sig gældende med Dragen. De har lidt dyre priser på compound batterier, som de plejer at have. Det synes jeg, man skal købe nogle andre steder. Så hopper vi videre her, og her har vi en tidevandraket. Dyrt enkeltstående Ækvator. Hvis man skal have en lille raketpakke, så kan man altid købe en pakke Ækvator. Det har altid været min go-to raketpakke, hvis jeg lige manglede en halv triller at bruge, og det samme gør sig gældende i år. Igen, måske er det lige lidt for dyrt, men altså hvis man lige har en lille 50'er, så kan man godt købe pakken. Mælkevejen, det er for dyrt. Igen, for dyrt. Stjerneregn, der skal man tage til Harald Nyborg, hvis man har den tilgængelig, og købe Himmelbjerget. Så har vi nogle enkeltstående raketter herovre, det mener jeg ikke, der er nogen af dem, der er pengene værd, det er lige lidt for dyrt. Så har vi nogle raketsortimenter her, vi har Himmel-raketsortimentet, 3 stykker, 213 gram krudt. Det synes jeg også er for dyrt. Ozonsortimentet, for dyrt. Snifnuk, det synes jeg også er for dyrt. Kuglyn er nok det eneste, jeg sådan vil mene er sådan en rigtig god pris her, i forhold til de andre sortimenter, dem vil jeg nok holde mig fra. Jeg synes Kuglyn, det er et udmærket tilbud. Her har vi 4 stykker Fata Morgana til 60 kroner, det er jo egentlig udmærket for 4 stykker Fata Morgana. Et stykke Fata Morgana, 25 kroner, der synes jeg helt klart, man skal købe en pakke, hvis man alligevel er ude og hente flere bomberør. Plasma, udmærket bomberør, lige til den dyre side. Og så har vi ildstråle, måske lidt for dyrt. Jeg tror godt, man kan finde bomberør, der er billigere end dem her. Så har vi stjerneskud heroppe. Det vil jeg holde mig fra. Jeg er ikke så meget til de her romerlys her. Så er der Thundershots. Ja, det er lige lidt for dyrt, vil jeg mene. Udmærket. Geyser. Jeg er ikke så meget til fontæner, så det er heller ikke lige min smag, og derfor synes jeg heller ikke, det her det er sådan vanvittigt fedt. Jeg plejer at købe fyrkat, så den køber jeg nok også igen i år, men jeg synes ikke, det her det er sådan vanvittigt fedt, det her. Så springer vi videre til deres juniorkrudt. Jeg synes generelt, at i år, der er meget, meget juniorkrudt blevet for dyrt, og det samme gør sig også gældende med til Hansen. Dog så synes jeg, det er fedt, at de har mini-crackling, fordi jeg køber altid 2-3 pakker mini-crackling. Det kan man altid lige gå og skyde af. Så har vi de her junior-sortimenter herovre. Jeg synes generelt, at de er lige lidt for dyre. 100 kroner for 50 dele. Det er altså blevet for dyrt.
Til gengæld så synes jeg faktisk, at knaldkæder de er ret hyggelige. For 20 kroner, der får man sådan 10 stykker knaldkæder her. Den plejer jeg også at købe. De er rimelig hyggelige lige at gå og skyde af. Det var egentlig til Hansens katalog. På bagsiden, der har vi nogle repetitioner af, hvad vi allerede har gennemgået. Jeg håber, I nød den her tidlige video fra mig af. Og hvis I nød den, så skynd jer at gå ned og subscribe. Hvis vi når 1000 subscribers inden den 20. december, så er der giveaway på 5 batterier. Så skynd jer ned og subscribe. Vi ses bare i næste video. Hej hej.